Kan man se overskæd? Ja. Alright, venner, velkommen til en ny video. I dag vil jeg besvare et spørgsmål, som jeg fik fra en på Instagram. Omkring, hvad er den bedste sådan rutine for en nybegynder? Er det full body? Er det en split rutine? Hvad er det? Og typisk, når man starter med at træne, så er det en rigtig, rigtig god idé at starte ud med full body 3-4 gange om ugen, og derefter gå over til split-programmer. Full body betyder selvfølgelig, at man træner hele kroppen, hver gang man styrketræner, og en split-rutine er egentlig bare, at man splitter kroppen op i for eksempel overkrop den ene gang, ben den anden gang, overkrop ben, eller måske alle presmuskler for sig, eller trækmuskler for sig og ben for sig. Bliver det ikke fedt? Det bliver fedt. Fedt nok. Første øvelse er squat. Når vi gerne skal squatte, skal vi finde ud af, okay, hvor skal vores ben placeres, og hvad skal vi tænke på i forhold til at spænde op i koren. Så det første, vi finder ud af, det er, hvordan vi skal stå. Som udgangspunkt vil jeg gerne have, at du stiller dig i skulderbredde. Det kan variere om fra person til person, om man skal stille sig lidt bredere eller lidt smallere. Men eksperimenter lidt selv med, hvor du skal stå. Men bare som udgangspunkt, stå med skulderbredde. Herfra så tænker vi så på at skrue fødderne i gulvet. Det vil sige, at vi prøver at rotere lårbenet udad. Så I kan se her, hvordan jeg skruer fødderne i gulvet. Det skulle I gerne kunne mærke i ballerne, at I gør. Det sørger for, at vi aktiverer vores baller, og at vores knæ følger vores tærs retning under hele bevægelsen. Derudover skal vi også styre på vejrtrækningen. Her vil jeg gerne have, at du trækker luft ind igennem næsen og ned i mavesækken og spænder ud, så I kan mærke, at I er spændt op hele vejen rundt. I skal ikke spænde i jeres mavemuskler, I skal spænde i hele jeres core. Og det opspænd holder igennem hele gentagelsen. Så rækkefølgen vil være luft ind igennem næsen, spænd op i koven, skru fødderne i, og squat. Har man svært ved at komme helt ned i squatten, så vil noget mobilisering af ankelledet eller hofteledet være løsning på det. Men sådan, som en akut hjælp, hvis det er ankelledet, kan man stille sig, som I nok har set før, på nogle skiver eller noget, der hæver vores hæle. Men fuldstændig samme princip. Luft ind, spænd op, fødderne i, og squat ned. Nu, det var bevægelsen. Nu har jeg to øvelser, du kan vælge imellem, alt afhængig af, hvordan dit niveau er. Så den første øvelse er det, vi kalder en goblet squat. Og det er for dig, som er helt ny i træningscenteret og ikke prøvet at squat før, og er lidt usikker på, hvordan man lige skal gribe det andet. Grunden til, at vi vælger den her goblet squat, er fordi, at det er nemmere at squatte, når vi har vægt foran os. Så du tager en vægt og holder den sådan her, holder den tæt ind til brystet, enten står på skiverne, eller bare ude på flad jord. Så her igen, luft ind igennem næsen, skru fødderne ind. Tre sæt af 10-15 gentagelser. Det er den første variation. Den anden variation er back squat. Har vi overskrevet noget? Okay, så den anden er back squat, og det er for dig, der har lidt nemmere ved at squat, måske helt fra starten af din træningskarriere. Det er der nemlig mange, der har. Så er back squat en rigtig god øvelse, og den er også lidt nemmere at få højere op i vægt, end goblet squat nu for eksempel er, fordi man godt kan blive lidt udfordret her på vægten ved at holde. Så jeg vil råde jer til at vende op i modsat af, hvad jeg gør her. Men for kameraets skyld, så vender jeg lige den her. Tag stangen på nakken, hvor vi klemmer skulderbladene sammen for at danne sådan en pude af vores nakkemuskel. Herfra så squatter vi den op og tager et par skridt ud, kigger ned på vores fødder og sikrer os, at de er i skulderbredde med fødderne peger en lille smule udad. Herfra suger vi luft ind igen, skruer fødderne i og squatter. Tænker hele tiden på, at når jeg er nede i bunden og skal presse op igen, at jeg presser min knæ udad, så de ikke falder ind. Derfor skal I ikke bakke ind med. Okay, så den næste øvelse eller bevægelse er, øvelsen er en romansk dødløft, og bevægelsen er et hinge, kalder vi det, i hoften. Så vi skubber basically bare røven bag. Og for at hjælpe os med at forstå det her, hvis man er ny til det, for det kan godt være en lille smule svært, så tager vi en elastik her, og meget elegant får rundt omkring hoften her. Vi her i hoften stiller os frem, således at elastikken er spændt. Herfra lader vi egentlig bare elastikken trække vores hofte bagud. Og så bruger vi vores baller her til at skyde hoften frem og lade vores overkrop rejse os op. Så det hele
sker lige her i hoften. Vi kalder det meget kendt en bollebevægelse også. Okay. Jo. Du er helt ny, så er den her god og stadigvæk har på, når du laver øvelsen til at starte med. Stiller cirka med hoftebredde i vores fodstand. Herfra skyder vi hoften tilbage for at komme ned og tage fat i den. Vi gerne have vægten mellem vores fødder, og så rejser vi os op. Herfra, luft ind, spænd op, hoften tilbage. Og frem. Vægten behøver ikke at ramme jorden. Du skal så, range of motion er så lang, at det er kun din røv, der skal gå tilbage. Når den ikke kan komme længere tilbage, så stopper din range of motion simpelthen der. Det vil sige, du skal ikke derned og bruge din ryg til at få den til at røre jorden. Det eneste, der skal ske, det er den her frem og tilbage bevægelse i din hofte. Den anden øvelse er en almindelig romansk stødløft med stang. Og her, fuldstændig samme princip. Du behøver ikke starte med at godt have den op på en plateau ligesom her. Tag et par skridt ud, sørg for at stå i cirka hoftebredde. Herfra igen, luft ind. Spænd op i korven og skyd røven bagud. Vi skyder røven bagud, indtil vi ikke kan skubbe den længere bagud. Ja, tak. Oh, tak, mate. Skål for helvede. Skål. Tak for kaffe. Ja, tak. Okay. Okay, så nu går vi fra benene og til overkroppen. Det første, vi starter med, det er en presbevægelse. Der er to typer for presbevægelse. En horisontalt, det vil sige den her vej, og en vertikalt, den her vej. Vertikalt er mere til skuldrene, og horisontalt er mere til brystet. Du kan skifte fra gang til gang mellem de to, så i dag laver vi en horisontal. Jeg skal nok komme med forslag til allersidste videoen, så husk at følge med ind til sidste videoen, til hvordan I kan lave en lille smule om i det, vi allerede har lavet i dag, for at få en helt træningsuge ud fra de her ting, I lærer nu. Okay? Okay, så bænkpressen er det vigtigt, at vi har samlet skulderblade hele tiden. Det vil sige, at de ikke skiller sig ad sådan her, når vi presser. Men vi holder dem tilbage og ned i baglommen under hele presset. Okay? Vi vil gerne have brystet så højt som muligt. Det gør absolut ingenting at sveje ryggen overhovedet. Det hjælper egentlig også bare mere til at ligge på vores skulderblade og have skuldrene tilbage, således at vi mærker det i vores bryst og ikke i skulderen, som mange har en tendens til. Vi vender kappen op og lægger os ned. Sørg for, at fødderne er godt placeret blandet på jorden. Sørg for at få samlet skulderbladene og have brystet oppe. Tag den ud. Luft ind. Og pres. Jeg tænker hele tiden på, at mit bryst er højt oppe, så jeg ikke kommer til sådan at flade ud, når min skulder kommer frem. Hele tiden brystet stolt og højt. Hvor bredt du skal holde, afhænger lidt af din armlængde. Så typisk er der de her ringe. Prøv at starte med lillefingeren på ringen. Se hvordan det føles. Og derfra ligesom justere dit greb, om det skal være bredere eller smallere. Okay? Alright venner, vi skal til den sidste øvelse i dagens træning. Og ligesom med pressen, så er der også horisontale træk og vertikale træk. Vi slutter i dag med et horisontalt træk. Her har vi en chest supported row. Den her er det ikke alle centre, der har, så don't sweat it, efter den bliver nødt til. God damn, det er god danglish. Don't sweat it, hvis den bliver nødt til at være en lille smule skrå. Altså du bare tager en almindelig bænk og kører lidt op. Det er det samme ting, der gælder. Så vi ligger os her. Og det vi tænker på, inden vi begynder at trække, det er, at vi samler skulderbladene som det første og trækker den til os. Så vi tager vægten i hænderne. Det er Rasmus, der har været i gang her. Han er en stærk fyr. Vi samler og træk. Med tiden vil vi selvfølgelig gerne have en glidende overgang imellem, at vi samler og trækker. Men hvis du ikke er vant til at samle skulderbladene først, så start med at gøre det sådan lidt mekanisk. Så step by step. Så samle, trække. Okay?
Vi gennemgår også den her i min top 5 rygøvelser, jeg har lavet sammen med Peter Bensen. Der kommer et link herop et eller andet sted til den video. Hvis du ikke har set den nu, så gå ind og tjek den ud. Så hvis du synes, det er lidt ubehageligt at ligge med din overkrop, chest supporter, du kan måske ikke få vejret ordentligt, når du gør det, så kan du lave en seated cable row i stedet for. Det samme gælder her. Her kan du også skifte ud i forhold til håndtaget. Ja. Her holder vi brystet højt, samler skulderbladene igen og trækker til os. Det er løgn. Prøv at se, hvordan det er en 1-1 størrelse her. Undskyld. Det er mig, der undskylder. Brændede ikke med. Ja, som I kan se, så Morten har der både højere og bredere. Prøv lige at stille dig lidt med siden til, og så ned i knæ. Prøv at se, hvor bred jeg er i forhold til dagen. Du er stadig bredere, det er mig. Alright venner, så det var et eksempel på, det kunne være én full body træning. Du kan skifte nogle af øvelserne ud, for eksempel de horisontale pres og de horisontale træk, med et vertikalt træk og et vertikalt pres. På den måde så rammer du alle bevægelser, samt du kan også skifte nogle af benøvelserne ud med en helt almindelig dødløft og en unilateral øvelse til forlårene, altså en squat-bevægelse, i det her tilfælde måske en Bulgarian split squat. Hvis du er i tvivl om, hvordan du laver dødløft, så tjek min video ud heroppe, som jeg har lavet omkring, hvilken både konventionel og sumo dødløft, og hvilken en du måske burde tage. Så der vil være nogle links, eller ikke nogle links, der vil stå nogle workouts, full body workouts nede i beskrivelsen nedenunder. Så gå ned og tjek ud, hvordan en hel uge med full body kan se ud med 3 gangens træning om ugen og sæt og gentagelser. Og så er der ikke mere at sige end tusind tak, fordi du så med. Husk at give den her video et like, subscribe til kanalen og smid en kommentar, hvis du har nogle spørgsmål. Peace out, boys and girls.